Det her, det er en NUX lille effektmaskine. Jeg vil ikke kalde det en pedal, fordi der er ikke rigtig nogen trykknapper. Den er faktisk beregnet til, at man sætter den i et bælte. Den har en hel del features, jeg skal prøve at løbe dem igennem lige om lidt. Hvis man kigger her, så er der en lille knap, hvor der står tuner. Det ser meget godt ud. Og hvis man vil have lyd på den, så kan man gøre sådan her. Så kan man vælge tone. Og så videre. Og hvis man har brug for en lille rytmeboks her. Så har den også det. Så alt i alt, så er der en del features, som man godt kan bruge, hvis man er ude at rejse og lige har lyst til at spille guitar. Som sagt, så kan man sætte en hovedtelefon i også. Hvis vi starter herover, så er der en lille bitte knap her, man kan skubbe frem og tilbage. Lige i øjeblik, der står den på det, der hedder clean, det vil sige ren lyd. Og så er der en slags gain-kontrol der. Den lidt op igen. Og så er der en slags master her. Vi kunne jo så lige prøve en indstilling, der hedder blues. Den har vi her. Så kan vi tage lidt gain ned. Vi tager lidt mere op igen her. Så har den en indstilling, der hedder Rock. Så kommer der lidt mere boost og lidt mere overdrive på. Hvis vi nu forsøger lige at sætte den tilbage, for eksempel i blues-indstillingen. Den er her. Hvis vi så går videre til den her kontrol, så er vi over i noget effektafdeling. Der er en chorus-ting. Vi kan give den lidt her. Det kan være, at jeg skal gå helt tilbage til clean, for at man bedre kan høre, hvad det går ud på. Der er mængden her. Det er lidt meget måske, så kan vi gå over i flanger. Det er midterstillingen. Så har man en tremolo. Går vi herover. Den sidste knap herover repræsenterer effektafdelingen, hvor det er echo og delay og reverb. Og vi starter med slapback echo her. Vi kan gå videre til noget delay. Det er selvfølgelig mængden, man kan skrue op for her. Og den sidste funktion her, det er reverb. Det er sådan en lidt gammeldags fjederagtig lyd, den har der. Men kig ind på danguitar.dk. Der står lidt mere om den her, ikke pedal, men nærmest bæltesag, som har en masse funktioner, fylder ikke ret meget, så den er lige til at putte i kufferten, hvis man skal ud og rejse. Og som sagt, så er der hovedtelefonmulighed her i midten. Så god fornøjelse.